Hej, det er en lille smule kompliceret manøvre, I skal lære i dag, så jeg har valgt at lave en lille video, I kan sidde og følge, når I sidder med jeres egne ting. Jeg har lavet en lille undersøgelse blandt lærerne, som jo både består af kvinder og mænd. Deres alder er jo noget højere end de allerede I har fået med i jeres undersøgelser. De er alle sammen fuldtidsarbejde. Det var ikke et specielt godt spørgsmål. Deres favoritfrugter går fra Pink Lady æble. Det har jeg en fornemmelse af, hvem er, der har skrevet det. Der er også almindelig æble og bananer, appelsin osv. Så er det blevet spurgt, om man spiser frugt hver dag. Kan man se heroppe, når nu man ikke rigtig kan se, hvad der står i feltet her, så kan man se heroppe i tekstfeltet, hvad der egentlig står. Hvor meget frugt spiser du i gennemsnit per dag, og lidt andre ting. Jeg kunne tænke mig at finde ud af, hvordan det fordeler sig mellem mænd og kvinder og mænd, og så deres indtag af frugtspisning per dag. Ikke? Se, den kolonne her, som jeg har tænkt mig at hente værdier fra, der står faktisk heroppe, at den er formateret til tekst, og det har lidt at gøre med, at hvis jeg skriver 3-4 i en kolonne, som ikke er formateret til tekst, det kan jeg lige gøre her, 3-4, så opfatter den det som en dato, 3. april, og det er jeg jo ikke interesseret i. Så sletter jeg lige det her igen. Så tager jeg hele kolonnen og tager hele kolonnen og højreklikker. Klikker på formatere celler. Og så går jeg ind i den her, der hedder tal, af alle de faner her, og trykker på tekst. Og siger OK. Så nu er der forskel på det her felt, som er et standardfelt, og så det her felt, som er kolonnen, hvor alle felter er tekstfelter. Så skriver jeg lige heroppe hvor meget frugt per dag. Så den ene svarmulighed, det var 0. Så er det 1-2. 3-4 og 4 plus. Se nu det her 0 her, det giver mig lidt problemer, fordi det laver sådan et grønt felt, det irriterer mig lidt, så det er jeg spændt på at få problemer. Jeg vil gerne have kvinder, nej jeg tror jeg tager mænd først. Jeg trækker kvinde. Godt. Og se, så vil jeg gerne lave en optælling af, hvor mange mænd spiser 0 stykker frugt. Jeg kan jo lynhurtigt se i min lille undersøgelse, at der er kun et 0-tal, og det er ude for en mand, så jeg kunne bare skrive et 1-tal her. Men nu bruger jeg en funktion til at gøre det i stedet for. Jeg klikker i feltet, og skriver lige med. Det skal man gøre med alle funktioner. For at starte et funktionsfelt, så skriver man lige med. Så ligger der nogle indbyggede funktioner i Excel, og den her, den vi skal have fat i, den hedder tæl hvis'er. Og det er fordi, så kan vi lave flere kategorier. Hvis tæl hvis, så den har en begrænset funktion i forhold til tæl hvis'er. Så den tager jeg og dobbeltklikker på. Og så kommer den op her med det meste af funktionen, og den fortæller mig så, at jeg skal udfylde kriterieområde 1 og finde et kriterie til kriterieområde 1. Så kriterieområde 1, det er hele A-kolonnen, og det står altså beskrevet som A. Så viser den også, at jeg skal skrive semikoloner. Det bliver jeg altså nødt til selv at gøre, så det gør jeg bare med tasten. Og så skal jeg finde et felt, der har det kriterie, jeg gerne vil have. Det er for eksempel A6. A6, det er en mand. Det er det kriterium, jeg gerne vil have talt op på nu. Så skriver jeg kolon igen.
Og så skal jeg finde et nyt kriterieområde, og det er jo over i kolon F. Det er så noteret her, og så skriver jeg semikolon igen. Og så i første omgang vil jeg jo gerne tælle 0 op, og den prikker jeg herover. Skriver parentes og retur. Og så viser den mig så, der er simpelthen en mand, der spiser 0 stykker frugt i gennemsnit per dag. Hvis det gør det mig. Se, nu vil jeg gerne have, at manden her, at vi bliver ved med at tage fra feltet herover A6, fordi det der står mand, og der er jeg sikker på, at der står mand. Så det felt heroppe, hvor der står A6, der sætter jeg lige et dollartegn ind. Trykker retur igen, og der står stadig 1. Det eneste det gør, at det er, at når jeg lige om lidt trækker i feltet her, jeg går ned i prikken her, ned i krydset, så trækker jeg i feltet. Drillet. Ej, det er sådan. Sådan der. Så ændrer funktionerne sig. Vist nok. Når man lige ser her. Det kan jeg ikke helt se. Det gør de heller ikke. Så det den har talt op, det er, at der er 0 mænd. Der er en mand, der spiser 0 frugt. Der er 3 mænd, der spiser 1-2. Passer det? Ja, det passer nogenlunde. Der var en der, og en der, og en der. Og så ikke flere. Så var der 2, der spiser 3-4, og en, der spiser mere end 4. Super. Nu gør jeg det samme for kvinderne. Jeg skriver en lige med tæl visser, dobbeltklikker, finder kriterieområde 1, semikolon, markerer kvinde, skriver semikolon, markerer 0, nej, det gør jeg ikke, markerer kriterieområde 2, og det var jo altså det her, semikolon, og så markerer jeg 0 herude, afslutter med parentes, og retur. Og så kan jeg også trække den i ørerne, eller i hjørnet, og så får jeg en optælling her. Så kan man se, at der er alle kvinder, nu er der ikke så mange, men alle kvinderne spiser relativt meget frugt, de ligger i den tunge ende, med 3-4 stykker frugt, eller mere end 4. Nu kunne jeg godt tænke mig at lave en pindediagram, der viser fordelingen her. Så markerer området. Jeg trykker indsæt. Så kan jeg tage anbefalede diagrammer. Det kunne være den her. Her kan jeg jo så få styr på programmet. Her kan jeg så skrive en ny diagramtitel. Man skal være lidt forsigtig, når man sletter her, fordi lige pludselig går det jo nok. Super. Nu har vi et første diagram, det kan jeg så forme heroppe og gøre lækkert i forhold til, hvad jeg nu synes. En mulighed det er jo så her at se, at der er noget forskel på, hvordan mænd og kvinder fordeler sig. Der er større variation i forhold til mændenes indtag hos kvinderne. Flere kvinder end mænd er oppe på noget, der ligner det anbefalede niveau på 6 stykker frugt per dag. Man kan forme de her tabeller på mange måder. Hvis man går ind her og højre klikker, så kan jeg formatere aksen
Eftersom der ikke er nogen halve, så kan jeg jo lige så godt lade være med at have det. Her og sige, at jeg vil godt have spring på 1, og passer linjerne her. Det kan jeg kopiere over i mit præsentationsprogram. Jeg kan også lave en fordeling, en lagkagefordeling af mændenes indtag. Hvordan ser det ud? Det skulle jeg sgu ikke højreklikke her. Jeg skulle bare indsætte mændenes lagkage. Vil se sådan her ud. Altså det blå felt er 0 stykker frugt, 1-2 i det store område her. Og hvis man gerne vil, nu drister jeg mig simpelthen til, de felter man skal have markeret, vist, de skal simpelthen ligge ved siden af hinanden. Så nu sletter jeg i det her tilfælde, ellers kan man vælge at kopiere to kolonner et andet sted hen og sætte dem ved siden af hinanden. Nu hvis jeg sletter den her kolonne her, alrighty, så får det fatale konsekvenser, så det gør jeg ikke alligevel. Jeg tror, jeg fortryder lige en gang. Og så siger jeg så, jeg vil gerne have kopieret den kolonne. Hallo? Kopier. Den kopierer jeg lige herud. Og så vil jeg gerne have kopieret kolonnen med kvinder. Og nu kommer der noget interessant, jeg skal være vågen på. Jeg vil gerne kopiere her kvinderækken, og når jeg så sætter den ind igen, så skal jeg vælge, at jeg gerne vil sætte værdierne ind. Fordi hvis jeg ikke gør det, så går der ged i det. Så bliver alle referencerne forkerte. Så nu er det værdierne, jeg er interesseret i, så det er dem, jeg sætter ind. Så kan jeg markere de 2 kolonner, eller de feltet, jeg gerne vil vise som lagkage. Jeg kommer til at højreklikke lige nu, det er stress. Jeg trykker igen på lagkagediagram. Det er den der, jeg gerne vil have. Og nu har jeg så 2 lagkagediagrammer, som har nogle helt tydelige forskelle for kvindernes indtag. Nu kan jeg ikke se bunden, det er jo så fint. Sådan der. Viser helt klart forskellen på mændenes indtag af frugt og kvinders indtag af frugt. Så enkelt kan det gøres.